Hvad sagde han? I forhold til hvad? Og ja, hvad sagde han? At jeg var en bitch, der ikke havde skrevet til ham, og at jeg ikke selv gjorde noget. Så sådan, ligger vi så på mig. Nej, det tror jeg ikke. Okay. Hvorfor så han det? Det mente han ikke. Ja, okay, det er fucking. Okay, Simon, Nej, jeg kan godt høre det. jeg tror muligvis, at de kommer til at fjerne dig helt for mig. Altså, hvad? Det kan du jo ikke. Bare at man Jo, gjorde det det. har du. Nej, den fjerner dig. Det er fint. Hvad hedder vi? Du skal lige Nej, vi stod og snakkede sådan lidt om hjemme med Charlie. Men hvad? Det er ikke interessant, at du ikke kan skrive til ham. Nej, altså de er alle sammen fucking meget sådan. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvordan de skal forholde sig til det. Nej, det er jo ikke. Eller fucking, altså sådan. Har du godt styr på det, Tim? Og jeg har godt styr på det. Jeg er sådan, hvordan du skal forholde dig til det. Ja, blandt andet skulle være altså. Sådan den største del er bare ikke sådan. Jeg forstår bare ikke sådan. Hvad? Folk, de fleste forstår det. Nej, men jeg forstår godt, det er fucking svært. Det er også svært for mig. Jamen, jeg havde faktisk ikke det sige. Hvad hedder det? Sådan, på skole, hvor jeg snakkede så meget med ham, så er det meget fucking lært. Jamen, jeg er glad for, at du sådan forstår det. Det er svært at fatte. Det er eneste, der forstår det. Nej, det er jo en pisse, altså. Det næste, som er sådan, tager kvindernes perspektiv. Nej, jo, ikke også. Det er fucked up, det der med sådan, kvinder, de skal tage som kvinde. Ikke det der. Så low key, det burde være en del af vores skat, altså vi betaler 50% kvinder. Du skal ikke ses, de kommer finansielt bag fra starten af livet. Og sådan, det skal jo blive i sådan Danmark og i verden. Det føler jeg bare, det skal gå. Jeg er glad for, at andre folk siger, nu ved jeg. Det er faktisk betalt 100% af deres byggeprojekt. Det er jo også der, det er. Det er også, hvor du støder med sig selv. Jo, fuck meget. Men jeg kan selv tage en byrd på mig, så jeg kan gøre det hver dag. Jeg kan godt forestille mig nogle gange, at jeg havde prøvet. Jeg overvejer lidt, om du kan egentlig gammel på holdet. Når du kan sagt det der, hvis det ikke må, så står det over. Og dårligt eller funktionelt, så jeg har accepteret det for det. Jo. Og du wasted opportunity på plads. Let's go. Okay, jeg vil også slutte mig selv i forhold til det der. Ja, det har jeg ikke været godt. Det var da sjovt. Nej, jeg kunne tage op. Simon, du er sådan en fjerdedel størrelse. Du kan også tage Mike Tyson. Jeg siger det til ham, så smadrer han. Hvor hans skelet er større end dig. Jeg siger det faktisk, jeg er kun med skelet. Nej, det er helt klart. Hvad hedder det? Hans overarm er større end dig. Nej, det er det ikke. Det er tæt på. Det er den ikke faktisk. Nej, det er den faktisk. Stop. Jeg kunne faktisk, jeg tror... Den må den faktisk være. Han er blevet chok. Siger det så hele tiden. Sådan, til at starte med, der var du ikke typisk i vores
Nej, det er ikke. Men Jeg føler først, man kan snakke om faktisk har med musik. Altså, Der er ikke nogen, der har det. jeg kan sgu da stadig godt sige, at han har mistet det. Det er lavet sig selv gå. Det er typen. Hvorfor hjælper man? Så var det frisk ved det. Så snart er det fint kæreste. jeg tror også, jeg vil også være mega glad for at få råd af dig sådan forhold til musik. Sådan noget cykling med kopper. Jeg vil godt bruge det til det her. Jeg vil godt bruge det som råd for dig. Og sådan hvad jeg skal spise. Jeg husker bare altid, at det er tale på, at jeg tager lidt. Jeg var bare Du stod der. Var der noget? Var der noget? ja, jeg var bedre. Og jeg tager lidt. Var der? Hvor meget vejer du, synes jeg? Hvis du siger over 70, Hvis du siger over 60, men jeg vejer 60,5. Jeg vejede mig her den anden dag. Simon er jo bedre end dig. Altså, I kunne ikke dømme mig, men jeg vejer sådan 53. 53? Det tror jeg var 55. Hvor var vi spiste der? Hvad? Det er på, jeg har fået det fucking svært. Det er fucking svært. Jeg har prøvet helt vildt. Jeg har prøvet at spise det. Det er fucking lækkert. Der er sådan, Jeg skulle tage på. Nej, jeg skal jo. Så sad vi kl. 2 om natten og spiste dagen med mozzarella-ost. du må så lade det svømme. Timon har en video af alting. Først? Og jeg havde også gerne vælge det havde en video af alting. Og det var sådan, inden det vågner, så var det sådan, okay, så er det mega hyggeligt at have video med. Han har også en video. Jamen. Ej, Jo. Jeg forestiller mig at se noget i stil. Hey, vil du have? Ja, tak. Jeg tror, det er noget i den stil. For jeg har stadig sådan noget hjemme, hvor der står på mig. Jeg husker, I sad der sammen med dig, og du var bare sådan... Jeg er ikke til godt. Andre mand var sådan, nej, det dør jeg ikke. Men han havde også Simon næsten til at Jeg kan ikke huske det sådan. Nej, jeg kan faktisk ret godt huske, efter jeg kom tilbage til jer. Tidligt optaget. Det der var sket, det var jo, at jeg var gået til toilet, ikke også? Så på vej tilbage, så er jeg jo bare begyndt med, at jeg var blevet med og bare fast i deres dør. Og jeg kunne ikke huske, hvad jeg skal have. Det er ikke noget brain. Hvad så? Jeg spurgte ham, om det var sådan en joke, hvor jeg var så var jeg jeg vidste ham, der han havde en crush på mig snart. Derfor har han altid røde kilder, fordi han havde en crush på mig. Så var det lidt skræmt. Jeg ved ikke, du har gjort det til lidt skræmt. Så er det ret. Nu er du problem på diskrimination. Nu er det der bare var med. Jeg er problem. Nej, jeg skal ikke være
Det er en lang forklaring, det ser som om du forstår alt fysikken bag. Ja, det er sådan ikke sådan en skør ting. Hver gang det siger til nogen, at tysker til mig, what the fuck, jeg er lidt svåret. Ja, hver gang du siger, at du skal køre på den, så skal jeg lige ud og børnehøjse. Det er nu faktisk børnehøjse over ekstra. Du har haft flere år. Hvis man bliver i skolen det ekstra år, så bliver man ikke klog. Børnehaven så er bare fordi man er sådan sygt pænt høj. Ja, det er bare mindre end alle de andre. Så er det bare fordi man er mærkelig. Ja, det kan godt være, jeg var med. Ikke sammenlignet. Okay, hvad er det? Ja, det er at se. Apropos skrevet ned, har du skrevet den der ned? Som de andre gjorde. Men den der, hvor folk tror ikke, at du får skrive den ned. Eller er det bare tomt op på toppen af det? Det er jo bare noget, der er sket. Det er jo bare noget, jeg fortæller dig, der er sket. Det er jo ikke det er rent faktisk. Hvad skulle du have for spillet? Eller er det bare ikke noget, du kommer sammen med? Jeg kan godt forestille mig, at du har skrevet. Ja. Jeg kan godt se det på mig. Så jeg synes meget, at du siger, det virker sådan velovervejet. Ja, kalkuleret. Sådan, jeg tænker bare, jeg kan virkelig godt forstå, hvorfor du sagde det der. Jeg kan virkelig godt se det. Det er bare fordi, han er også sjov. Stop nu. Vi bliver bare døde til noget, fordi man Ja, det er min skyld, jeg blev stoppet. Det gør alle bare. Alle bare. Jeg tænker virkelig sådan. Det er sjovt, politimænd siger det. Hver gang du snakker sådan, jeg tænker sådan, hvorfor var det ikke mig, der fandt på at sige det der? Jeg synes, jeg havde fundet på det før. Du er færdig med det der, der. Men også kan man sige dumme ting, jeg gør. Altså, hænge videre på, og så sådan... Ja, det er også min tur. Ej, tak. Jeg gør lige min der, så kommer der. Lad mig noget der. Jeg skal noget der. Jeg skal ikke spille det. Kom, skal du have det, altså. Jeg har ikke. Altså, hvem ved? Det er Simon her over her. Jeg skal ikke købe sig til flyet. Skide, hvad lad være? Nej, Mette. Hvem tror du? Mette, hun kunne være. Ja, men nej. Okay. Ej, bro. En time, stop med at være altså. Ej, du er fucking sjov, Er der noget galt med det? Så er det sjov. Nogle gange så du en følelse til hvad kigger du på mig for? Det er mærkeligt, at du altid sidder og kigger. Hold nu op. Jeg skulle tro, der var et eller andet der. Det sagde jeg også til Og kæft, det var synd for ham for han der. Og han faren, han var faktisk fucking syg. Ja, og ikke. Og kæft, hvor var det synd. Jeg knækker sig, så var han bare været til at lige af den fejl, knækker sig. Men det skulle knække også sådan noget, det var altså sådan. Det var kun det, jeg snakker ikke spansk morgen, og så kunne jeg knække sig. Det er du også en fucking daglig der.
Jeg har aldrig mødt en dummere dreng. Simon, altså hold nu kæft. Jeg må da give den der. Du skal ikke snakke. Du har ikke talt om efter den her togtur. Hvorfor fortsætter det? Det er bare sådan, jeg er, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er den dummeste Simon, jeg har hørt. Jeg tror ikke, det er noget specielt hustru. Jeg tror ikke, jeg har et specielt slægt. Men det er sådan her, synes jeg. Det er lidt, fordi jeg ikke gør det. Jeg var okay bange for, at jeg havde brækket min finger i går. Jeg tror ikke, den er brækket. Men der er helt klart et eller andet galt heroppe. Der er fået ordentligt. Hvad siger du på det? Ja, mig og Evie væltede oven i hinanden ude i det der udehus. Og så kan jeg bare mærke sådan, bare ind. Den gør lidt ondt. Au, for helvede gå. Det er nok forstået. Jeg tænker sådan, ej, det var altså ikke helt godt det der, men det gjorde jeg ikke særlig ondt der. Jeg var pisse ondt i hvert fald. Men jeg tænkte sådan, ej, det tror jeg ikke, det er helt godt. Men det går nok over lige om lidt. Og så har jeg egentlig glemt alt om det. Fuck det der skin der, jeg er ikke på sukker. Okay, hvad er så sjovt, Lars? Det er bare fucking... Bertil er bare fucking syg, og er der fucking sjovt. Det er så crazy, Lars. Skør, dreng. Jeg synes også, at jeg kan komme ud af det. Jeg er alle tre med. Skør, det. Jeg skal ikke have noget skins, der er ikke bøsset. Simon, tager de til det går. Det er det, som kommer sammen. Det er bare det. Så må du se, at det du vil. Det er ordet, det er